Lars Bom, han spiller i øjeblikket i Tivoli, hvor han spiller den dæmoniske konferencier i den udødelige musicalklassiker Cabaret. Og du ser lidt anderledes ud, synes jeg, end man plejer at se dig. Altså, du, man kan opleve dig ikke lige nu, men i forestillingen, I ført hofteholder, høje hæle, og så er du jo simpelthen shined op efter alle kunstens regler. Hvad er sådan den største udfordring for dig i den her forestilling? Altså, lige præcis i forhold til Cabaret, så har udfordringen været at lægge sminken. For den lægger du nemlig den selv? Den skal jeg lægge selv, ja. Ja, vi har ikke, det, ja. Så jeg har fået lidt kursus i det, og så får jeg lidt hjælp af tøserne også. Og der er nogen, der hjælper mig med at lægge vipperne på. Og så er det holdt sig fri af sygdom. Ja. Jeg er faktisk på antibiotika, fordi vi har haft sådan noget virus. Nej, rolig nu, jeg smitter ikke mere. Men og i forhold til Cabaret er det også noget med at leve og indfri nogle forventninger til forestillingen. Ja, og rollen ikke mindst. Men samtidig ikke lave en kopi, men sådan kunne tilføje noget til rollen. Og så ved jeg, at du danser også i høje hæle. Ikke høje stiletter, men dog højere end dem, du har på nu. Hvem har lært dig? Hvordan har det været ligesom at skulle... Ej, det var ikke så slemt, synes jeg. Det var ikke så højhælet alligevel, så de er solidt bygget. Ved du hvad, jeg vil overlade dig til se på scenen nu. Vi skal se dig i aktion med det nummer, som hedder Velkommen Bienvenue. Inden der vil jeg bare lige sige, god aften Danmark. Velkommen Bienvenue. Welcome. Fremde. Étranger, stranger, glücklich zu sehen, je suis enchanté, happy to see you, bleibe, reste, stay, willkommen, bienvenue, welcome, im Cabaret, au Cabaret, du Cabaret, meine Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies and Gentlemen, meine Damen und Herren. Guten Abend, bonsoir, good evening, wie geht's, comment ça va, how do you do, heide Gott. Ich bin euer Konferencier, je suis votre compère, I am your host und sage willkommen, bienvenue, welcome. Im Cabaret, au Cabaret, tout Cabaret. Welcome, welcome, welcome. Fremde, étranger, stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Happy to see you, bleibe, reste, stay. Wir sagen, willkommen, bienvenue. Welcome.